Han er ikke bare sød. Jeg tror, han stort trives derinde da. Velkommen til Turnørd. Se, jeg er omgivet af juletræer. Fantastisk. Og jeg har nissehue på, fordi det er snart jul. Og hvad er det bare dejligt. Jeg elsker jul. Specielt juleaften. Der er gaver og god mad og alle sådan ting. Men på søndag, er I egentlig klar over, hvad der sker på søndag? Der er der julemarked i den gamle skovfodbolig herude i Sønder Varde Plantage. Og det er fra 10 til 3, hvis jeg husker rigtigt. Og jeg vil rigtig gerne se jer alle sammen herude. Og så tænker jeg nok, ja, det vil du nok. Men hvad skal vi lave derude? Jo, nu skal I høre. Der kommer til at ske alt muligt. Som I kan se, så er der juletræer. Man kan komme og købe sit juletræ herude på søndag. Det er den ene ting. Alle de andre ting. Og så skal jeg også lige vise jer, jeg vil nemlig bygge noget til min mus her om lidt. Hvis I vil vide mere om, hvad der sker på søndag, så på lige hængende. Mit navn er Jonas. Jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. I er her stadigvæk, det er godt. Se, det der sker på søndag. Som sagt, man kommer og køber et juletræ. Herover, hvor der lige nu sker absolut ingenting. Der kommer til at stå 6 telte, hvor der kommer til at være sådan nogle 6 julemarkedsboder. Super hyggeligt, hvor man kommer og købe alt muligt juleting. Over i startladen nu her, som jo lige nu er helt top, men det er den ikke på søndag. Der kommer til at, Wise Men's Club kommer til at stå og sælge juledekorationer og alt muligt lækker juleting. I midten herovre, der kommer min kollega Christine til at stå og lave juledekorationer eller andre dekorationer fra naturen. Hun har alt grejt, hun mangler bare jer. Og over i hjørnet herovre, der sidder jeg og bygger huse af træ. Det viser jeg mere om lige om lidt. Og herinde, inde i det vi kalder jægerladen, der står Peter og laver noget lidt forbudt. Han skyder efter nisser med pebernødder. Det kan I komme og se, hvad er for noget. Det er lidt forbudt, men det er også kun for børn. Så, men jeg håber, I kommer ud og hjælper Peter med at ramme nisserne. Og så skal jeg lige andet sted hen. Og her kan man komme hele vejen til tops, og med det der kæmpe store træ, sammen med Lasse, en af mine andre kollegaer, helt derop. Der er mega langt op. Det kan man også prøve på søndag. Men jeg lover lige tilbage til stakladen. Herinde i hjørnet, som sagt, her sidder jeg inde. Og jeg håber altså, I kommer og vil være tilbringe nogle hyggelige minutter sammen med mig. Fordi at, der skal vi bygge træhuse. Og I tænker nok, altså hus vi kan bo i. Ej, ikke som I kan bo i, men jeg vil lige vise jer, hvad jeg skal lave. Nå, det I kan komme og lave over mig, det er, at vi skal bygge nogle træhuse. Og som sagt, ikke noget, man kan bo i. Men jeg har den her bur her. Det er mit nye musebur til en af mine mus. Og I kan se, den er ret kedelig. Der er ikke noget inde i den. Den var fyldt med alle mulige plastikhuse og alt muligt. Det synes jeg bare lidt kedeligt at se på. Så jeg har klippet en masse pinde af alle mulige pinde her. Og så vil jeg simpelthen med en lige en pistol her, så vil jeg bygge nogle fede træhuse til min mus. Jeg tænker, at jeg vil bygge sådan en platform, som kan være hernede i den ene ende med en lille stige op til. Og op i hulen, der skal jeg så bygge en lille hule, og så skal jeg lave nogle andre huler henne i den anden ende. Det er ikke sikkert, at jeg bliver færdig med det hele i dag, men så kan jeg lave det nu her på søndag jo sammen med jer. Jeg håber virkelig, I kommer. Men hvis I vil se lidt, hvad jeg laver, og hvad musen siger til det, så må jeg lige hænge det. Så nu har jeg lavet platformen, og jeg har lige lavet 4 ben her, det vil jeg så lige montere på som det første. Og så har jeg også lige lavet en masse ting, så jeg kan lave en lille stige eller en lille trappe op til dem. Så vi må se, hvor godt det bliver. Så er platformen kommet over i buret. Og nu har jeg også lige fået lavet min smarte stige, som jeg lige kan sætte på her. Det bliver så godt. Og nu skal jeg så lige have lavet en lille hule her til toppen, hvor den kan gemme sig ind i. Og så skal jeg lave alt muligt andet, men det tror jeg, jeg lavet på søndag. Men jeg bygger lige lidt mere. Det er faktisk ret sjovt, det her. Nu når jeg så ikke bygge mere på det, men I skal lige se, hvad jeg har fået lavet. Prøv lige at se den fine hule her. En lille stige her. Og så kan den lige kravle ind her og bygge en lille red herinde og hygge sig herinde. Super fint. Og så har den også lige fået sådan en. Den kan kure ned af herom. Super fint. Ja, okay. Jeg kan godt se, at jeg ikke er tømmer, og jeg kun er naturvejleder, fordi det kunne være bygget lidt smukkere, men det vigtigste er jo også, om musen kan lide det. Så jeg hænder lige Minnie Mouse. Det blev altså lige Mickey Mouse, der kom med i stedet for, fordi Minnie Mouse, hun har lige fået babyer. Dem kan I også møde på søndag. Men lad os se, hvad Mickey Mouse her, han siger til hans nye hjem. Det bliver spændende at se. Han skal lige inspicere det ud da. Det ser spændende ud, kan jeg se. Hvad synes du, Mickey? Er det ikke bare en fin hus, du har fået?
Jeg tror, du vil trives derinde. Ja. Det er hyggeligt. Miki, han har godkendt huset. Nu skal han bare have en masse ting derind, så han kan fore hans hule, så han kan holde varmen til vinter. Og så skal jeg have lavet alle mulige andre ting til ham. Men jeg håber, I kommer ud på søndag og møder os alle sammen herude ved Naturkultur Varde. Og alle de frivillige, som kommer og laver nogle fantastiske ting herude. Så vi ses på søndag. Det håber jeg. Hej.